Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depeche. Her er fat i en rigtig flot og elegant taske, lavet i den her flotte brune farve, lavet sådan ligner krokoskin. Flot med de store guldringe herude i siden. Man kan bruge den som klods, som en stor klods her, hvis man skal i byen. Den kan også stå selv, den har en ret dyb bund og lidt stive kanter, så det er sådan en, man kan have stående. Åbner den med magnetlukning her i klappen, og indeni har den super god inddeling. Da jeg tager det bagerste rum, et stort rum med lynlåslomme, så har vi et lynlåsrum her i midten. Et andet stort rum her med to lommer i, og så har vi det forreste rum også her foran. Herinde i er der en lang regulerbar skulderrem, også i skind med guldvægter. Man kan hænge på i siderne, så man også kan bruge den som en crossover. God idé lige at imprænere tasken inden brug med en rigtig god skinimprænering og gøre det jævnligt både for at pleje skinnet, men også beskytte tasken. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.